Vi har cyklet fra Kolding til Christiansfeldt tidligere på dagen. Og det gik fint, uden punkteringer? Jeg punkterede ikke. Der var en, der punkterede. Var det Eva? Nej, det var det heller ikke. Det gik også fint med Eva. Okay, hun slap i dag for at punktere. Ja, ja. Lars, nu har du været i Sønderland det meste af dagen. Ja. Besøgt nogle store, rigtig store virksomheder, blandt andet Abena, kan jeg forstå. Ja. Nu står vi her hos Krifer i Odde Kro. Lars, kan du mærke, at er der opvind undervejs? Er der medvind på cykelstien? Eller hvad er det, du mener? Hvad er det, du føler, når du er afsted nu her på din, jeg vil ikke sige landskampagne, men du er ude for løgstemningen, kan jeg fornemme. Yes. Hvad er det, du føler? Sker der noget? Altså, i dag var der faktisk vindstil på cykelstien. Okay. Der blæste ikke en vind. Og det beskriver måske meget godt situationen. Spredt. Og den her dækker så Sønderjylland, og det der foregår her, det er jo primært A-kasse i frontspidsen ud til vores kunder, samtaler, vejledning, coaching og så videre. Og udover de her 16 afdelinger, som vi har rundt omkring i landet, så har vi vores fagforening placeret tre steder med advokat og juridisk bistand. Og så som noget helt nyt, så har vi lige åbnet 6 karrierecentre. Okay. Og hvad er det, vi vil med sådan nogle 6 karrierecenter? Jamen, der vil vi egentlig gerne ny og redefinere, hvad er en A-kasse og hvad er en fagforening for noget. Vi går populært sagt fra at være en skadestue til at være et fitnesscenter. Skadestuen, det er den, du har brug for, når du har en faglig sag med dine arbejdsgiver, eller du er blevet ledig, så skal du ind på A-kassen og fagforeningen. Men fitnessdelen, det er jo at sørge for, at du aldrig får skaden. Det er jo at lave karriere, rådgivning, coaching, det er at tilbyde uddannelse og vejledning, sådan at du egentlig hele tiden er fit på dit job og på det arbejdsmarked, som du er. Og det, på den måde tror vi kan redefinere, hvad man siger, hele forståelsen af, hvad er en fagforening. Ligger de 6 indre integreret i de andre der? Ja, det gør det. Det gør det. Vi har bare placeret dem i første omgang 6 forskellige steder i nogle af de store byer. Ja. Her i Sønderjylland, der ligger den i Kolding. Ja. Men skal vi ikke gå til en af Bjørn, har du lyst til at komme herover? Ja. Det er Bjørn, som har lovet til dig, eller ikke kunne betale sig, eller Venstres formand Lars Løkke Rasmussen på virksomhedsbesøg i Sønderjylland. Fredag blev en travl dag for Venstres Lars Løkke. Dagen startede med pedaltramp sammen med blandt andet Eva Kjær Hansen. Lars Løkke besøgte virksomhederne i det sønderjyske for at lytte til, hvad der rør sig. Der er vindstille på cykelstien, så at sige, lød det fra en veloplagt Lars Løkke. Der er klare signaler på, at vi er igennem det værste. Men vi oplever blandt andet, at nogle virksomheder ikke kan få den fornødne arbejdskraft, hvilket er et paradoks. Optagelse, lyd, klip, tekst, indtaling, grafik, idé og upload. Erik Petersen. Hvis jeg skal have dit job, hvordan gør jeg det? Ja. Og så viste du... Det er en af vores job. Ja, det skal jeg sige. Ja, det skal jeg lige sige. Så sagde Dorte, jamen jeg har nogle forslag til nogle kurser og sådan lidt. Det ser fint. Jeg ønsker at fejde af stolen på senere tidspunkt. Ja, så gik jeg. Og så inden at det var over det hele seancen, så blev jeg kaldt ind igen, og så blev jeg tilbudt et 4-års praktik. Så jeg også kunne se, om det nu også var noget for mig, for jeg har aldrig arbejdet i den her branche før. Og det takkede jeg pænt ja tak til, så kunne vi kigge hinanden lidt an, om det var noget for mig, om jeg var noget for dem. Og så i slutningen af min 4-års praktik, jamen, så blev jeg så tilbudt et vikariat frem til slutningen af året. Okay. Så jeg må have gjort et eller andet godt i hvert fald. Ja, det er jo sådan en ordinær beskæftigelse, hvor man kan sige, at det der udfordring, det er for mig som arbejdsgiver, at hvis jeg havde været en offentlig institution, så havde jeg kunne få tilskud til. Det er jo klart, Bjørn kan ikke bare gå ind på lige fod med de andre og tage et stykke arbejde. Nu betaler vi fuld løn til Bjørn, mens han bliver oplært, havde vi været offentlig, havde vi kunne gøre det her med løntilskud, og man kan sige, at der er mange arbejdsgivere, som vælger at sige, går du lige på dagpenge et halvt års tid, for så kan jeg få dig med tilskud, mens jeg oplærer dig. Og det er noget af det, hvor man kan sige, jamen kan det så betale sig at arbejde egentlig? Det kan det godt for Bjørn, men kan det betale sig for arbejdsgiverne at give folk en chance? Nu har vi taget chancen med Bjørn, og det er rigtig fint, og det er vi glade for, men der kunne godt være noget der, som kunne være interessant at se på omkring. Er det hensigtsmæssigt, at Bjørn skulle gå 6 måneder, før han kunne komme? Men er det sondring 6 måneder, hvis man skal have noget med ud til privat, og 0 dage, hvis man skal have med i den offentlige? Ja. Okay. Det er jo en lille smule lidt anderledes, så man kan sige, at vi har taget chancen, det er ikke alle, der gør det, og nu får Bjørn chancen for det her, i stedet for at have gået 6 måneder på en ydelse, før han fik chancen. Mm. Det er jo oplagt. Så det er jo, det er jo derfor, vi har taget den her case med, for lige at synliggøre den der forskel. Lignagtigt. Ja.
Så jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål til det? Eller? Men det er jo rimelig, står rimelig klart, jo. Ja. Altså, hvad problemstillingen er, ikke? Det er det. Og ja. I hvert fald også med dem, jeg har fortalt med Søren nu her på nuværende tidspunkt, og der er det deres frustration, blandt andet, at de ikke kan komme i gang med at arbejde. De bliver bremset af et system, som fortæller dem, at de i grunden skal stå og pille næse, indtil det er gået det her formøse halve år, inden de får mulighed for at få det med dem. Er det her din første ledelsesperiode? Har du været ledet sådan før for 11 år? Nej. Det er min første ledelsesperiode. Hvor længe var du i det der job, der førte, altså indtil lige præcis det sidste job? Jamen, jeg har været 6,5 år hos... hos den samme virksomhed? Yes. Ja. Ja, man kan sige, nu står Bjørn så og vejleder andre af vores kunder om, hvordan de kommer i arbejde, ja, ikke? Ja, just præcis. Og selvfølgelig med noget supervision fra jobkonsulenter også. Naturligvis, men de får også at vide i hvert fald med, at det kan betale sig at tage de 4 ugers praktik, selvom det er på ren dagpenge, og det er principielt gratis arbejdskraft, men alligevel, det nytter noget, fordi at virksomheden får et syn for det, den person, præcis, som er kommet ind. Ja. Og så gælder man bare at gøre sig godt bemærket, og så blive hængende så godt som muligt i hvert fald. Så. Mm. Og alle undersøgelser viser jo, at den der private praktik, det er den, det er noget, det er den, der giver noget, ikke? Det giver noget. Hvor friske er de private arbejdsgiver på at tage sådan nogle i praktik? Hvad oplever I her omkring? Det er jo meget dig, der hedder. Det er de begyndt at blive gode til, fordi et arbejdsgiver vil simpelthen ikke slå en stillingsannonce op, og så risikerer de, at skal have lavet 420 afslag bagefter. Så ud og skriv i din uaffordrede ansøgning, at du har mulighed for at tilbyde 4 ugers virksomhedspraktik. Find ud om kemien den passer. Kommer du hver dag og gør du det rigtig godt, så er det villigt til det ordinære arbejde efterfølgende. Så vi ser rigtig mange, og specielt hernede i vores område. Og det er i alle mulige jobfunktioner? Det er lige fra lagerstillinger til kirkegårdsgraver, til pædagogmedhjælper, til butiksmedhjælper. Det er hele vejen rundt. Simpelthen for at undgå at slå stillingsannoncen op, så er jobben derude, når de bare tager det her skridt frem. Det ser vi rigtig mange. Mm. Og snart er det mere end hvad. Altså det er rigtig ofte, at det er den vej, de går i. Fordi at der er så mange ansøgere til de andre stillinger, at der er det hele tiden nogen at konkurrere imod. Men hvis det er en stilling der, og de søger det, så er det ligesom dem, der har chancen først. Fordi de tør tage det skridt selv. Og byde sig til i forhold til, at det er jobcenteret, der skulle finde virksomhedspraktikken. Ja. Fordi så er det ligesom en anden, der har sparket den her dør ind hos arbejdsgiver. Ja. Nu er det vedkommende selv, og det er det, der giver bonus. Ja. Det er det ingen tvivl om. Så det er en god ting. Vi er cyklet fra Kolding til Christiansfeldt tidligere på dagen. Og det gik fint, uden punkteringer? Jeg punkterede ikke. Der var en, der punkterede. Var det Eva? Nej, det var det heller ikke. Hun gik også fint med Eva. Okay, hun slap i dag for at punktere. Ja. Lars, nu har du været i Sønderland det meste af dagen. Ja. Besøgt nogle store, rigtig store virksomheder, blandt andet Bena, kan jeg forstå. Og nu står vi her hos Krifa i Rødekro. Lars, kan du mærke, at er der opvind undervejs? Er der medvind på cykelstien? Eller hvad er det, du mener? Hvad er det, du føler, når du er afsted nu her på din, jeg vil ikke sige landskampagne, men du er ude for at løje stemningen, kan jeg fornemme. Yes. Hvad er det, du føler? Sker der noget? Altså, i dag var der faktisk vindstille på cykelstien. Okay. Der blæste ikke en vind. Og det beskriver måske meget godt situationen. Altså, fordi der er jo nogen, der klarer sig rigtig, rigtig godt. Og det er der også sønderjyske virksomheder, der gør. Altså, Danfoss er jo et strålende eksempel på det. Og der er andre, der har det svære. Vi har været igennem det værste. Men der er også nogle paradokser. Altså, noget af det, jeg for eksempel møder i dag, det er jo, at på trods af, at vi stadig har arbejdsløshed og kontanthjælpsmodtagere, der ikke er i beskæftigelse, så møder virksomhedsejere, der siger, at de har svært ved at finde en rigtig arbejdskraft. Det er jo et dilemma. Og det er vi jo nødt til at gøre noget ved. Og det er jo blandt andet derfor, at vi foreslår, at gevinsten ved at arbejde skal være større. Vi har foreslået en moderne kontanthjælpsloft, som man sætter en grænse over, hvor meget man samlet set kan modtage. Og så bruger de penge, man sparer ved det, på at give målrettede skattelettelser i bunden, altså til folk med små indkomster. Fordi der skal være en større gevinst ved at arbejde. Jeg møder altså virksomhedsejere derude, som siger, at vi begynder nu at annoncere i Tyskland efter arbejdskraft, samtidig med, at du altså stadigvæk har ledige sønderjyder. Det er vi nødt til at gøre noget ved. Okay, tak for det. Jeg kom hjem uden at punktere. Jo, tak. Hej.